Altså folkens, jeg er nu i, jeg er på vej mod en by, der hedder Bend, her i Oregon. Det er længere inde i landet, end hvad jeg var i går. I går var jeg ude ved kysten, og der er simpelthen bare tåget hele tiden. Så nu har jeg besluttet mig for at køre ind i landet, ind med noget ørken, noget sand og noget halløj. Nu må se, hvad vi når til. Men jeg er lige stoppet ved den her lille kløft, hvor der er et par broer derovre. Og har nu, lad os se, jeg kommer forbi her. Der er sådan en rimelig lang, 300 fod er der nede her. Jeg er lige stået der. Lavet lidt billeder. Men der er rimelig flot. Der ligger et bjerg derude. Jeg ved ikke, hvad det er for net. Skal se det. Så ja, jeg er så småt på vej tilbage til bilen. Har en kakao, jeg lige skal have drukket. Så jeg vil bare lige vise jer det her sted. Rimelig sejt. Der er et lille vandfald derovre, man kan høre det. Det er vel bare det. Vi snakkes. Høser, høser.